God aften, så er der mad. 10:07. Jeg ligger og ser nyheder. Og falder og staver over det. Det er i hvert fald ikke så godt, når man steger svinkål lidt og sådan noget, fordi jeg simpelthen glemte at vende den. Så jeg tror simpelthen, den fik 10 minutter på den ene side her. Og så risen er nok fået for meget. Men det har i hvert fald fået noget varme. Den har bare fået noget her. Det er også en sund svinekotelet. Jeg har tænkt på at bare putte nogle oliven oven på de ris. Og jeg har været puttet karry i, for det smager ikke noget for ris. Det er heller ikke de gode ris, jeg plejer at lave. Så alt for mange ris igen. Og i morgen, der vil jeg lave det der. I morgen vil jeg lave pastasalat. Det smager i hvert fald bedre end det her næsten. Eller det gør det. Men jeg skal lige skylle stegepanden lidt af. Når man støjer svinkål lidt, og man skal så lige koncentrere sig lidt. Du skal lige vente hver 3-4 minutter, skal lige vente for. Jeg vil ikke bare lægge os et fjernsyn 10 minutter, det er simpelthen fordi jeg glemte det. Fordi jeg har været træt. Lad os putte nogle oliven på. Nu ringer mit æggeur. Mit æggeur, ikke væggeur. Lad os bare putte nogen på. Men jeg skulle nok bare have lunet noget brun sovs. Der er ketchup og sådan noget, men det er jo iskoldt. Men lad os bare spise. Lad os putte noget mere ris, noget mere, ikke ris, mere salt på. Og peber. Lad os bare spise som det er, fordi jeg er så lidt træt. Jeg vil bare spise, og så vil jeg tilbage til Netflix. En dag er jo så set gået. Min YouTube-penge er på vej, så det er fint nok. Lad os lige dække op her. Nej, YouTube-penge skal gå til boligstøtteregning. Men december er alt YouTube-pengene så mine. Lige bortset fra, hvis jeg nu skylder min mor et par 100 kroner. Men jeg kan ikke rigtig bruge til noget af til jul, jeg får YouTube-penge, fordi det hjælper mig ikke rigtig lige nu. Det hjælper mig ikke i morgen eller den 1. december. Så det er jo lige gyldigt. Det er jo ikke ligegyldigt at komme YouTube-penge, men det hjælper mig ikke noget, at jeg har YouTube-penge i december og januar. De er ikke kommet nu, og der er lang tid til. Men jeg kan renskrive mit budget i morgen. Jeg går ind på min netbank. Tjekker jeg lige, om min YouTube-penge er kommet. Og så kan jeg renskrive mit budget. Så kan jeg regne det hele ud på den på 1 krone. Men de fleste beløb, jeg har, det er jo samme beløb. Jeg skal tage et sæt Vanta. De fleste beløb, jeg har, det er jo det samme, jeg betaler. Mit lån og mit afdrag til mit kassekredit, det falder. Hvis jeg ikke tømmer mit kassekredit, så falder det lidt. Så det er hele tiden, jeg bliver nødt til at tage nogle penge fra min kassekredit, fordi jeg skal aflevere så mange penge, ja. Men jeg har jo 300 kroner ekstra i starten af næste år. Der er ikke så lang tid til, men nu. Altså til februar har jeg 100 kroner med i min førtidspension. Og til februar betaler jeg sidste afdrag på det kamera, jeg har i hånden her. Og det andet Pocket.
det der betaler jeg cirka 100 kroner på en måned. Det jeg har i hånden, plus det her pocketkamera, som jeg kan lide. Så det har jeg så fra marts, har 200 for det. Men jeg har så også 500 kroner mindre eller mere. Mindre udbetalt. Fordi min restskat bliver trukket af min førtidspension. Men også fint nok, fordi så skal jeg ikke selv ind og lave en aftale med skat, der overfører penge og sådan. Den er blevet lidt sort på bagsiden. Det var bare for at få et eller andet varm mad. Jeg tror, der er en halv pose pomfritter tilbage, som jeg kan lave i morgen. Men det kunne jeg gøre. Jeg kunne cykle til Lidl i morgen. Og hente 3-4 poser pomfritter. Men lad være med det, jeg vil lige betale, hvad jeg skal til 1. december. Så det, jeg mangler indtil 1. december, det har jeg købt nu. Det jeg mangler, men jeg havde 39 kroner flasker. Og så havde jeg et småpenge i min pung, 50 kroner og så. Så jeg købte for 20 kroner i dag, men jeg så købte noget slik, ikke noget, ikke nogen chips, ikke noget slik. Det skal jeg heller ikke have. Men jeg vil bare spise det her, så vil jeg hoppe tilbage i min seng. Så, det er sådan set min dag i dag.